Held du lede, held du lede. Kom til mig og væk slår. I Valhall er begået et mord. Se et helvede, vi puste dukker. Jeg hader dette sted. Håber denne rejse vil funke, så jeg kan få baller med. Det vil de hele Hulehegn, endnu herskeren. Please don't take your time her, hold her på helvedes tarm. Helt kan man høre mig. Kontrakten må du læse selv. Det kan venskab og guld til dig. Vi forhandler nok i skud. En hulide tab. Kontrakten lyder meget skud. Og evigt venskab. Hvad er du? Har du ventet længe? Trappen den er jo lang. Hør at du hvad der vil hente. Hørte det i din sang. Tror vel ikke jeg slipper ham. Ham der venter det gode. Han er fuld og helt i min kram. Slå ham ud af det hoved. Vær så held, vær du til. Jeg er til død. Også til den, der ikke vil. Jeg må have Balder med. Du ved, alle savner ham og er så ked. Jeg må have med op. Tror du bare, du kan kræve det krop? Jeg skal have noget med til Valhall, om du det vil. Men takker her mod. Hør det nu vel. Lad gå, jeg giver ham en chance til. Lad dem græde ham ud af min branche. Lad dem savne ham ud af helvede. Men før dette skal ske, skal andre alle i verden fælde tår på valser. Men hvis så meget som én ting nægter at græde, så beholder jeg valser. For evigt. Se et helvede, hvor både kan fryse det klamme mørke. Tænk ud inde på mig til at gyse. Min mund er som en tørke. Sing et helvede, sing et sted. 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 Vil det sige, at vi kun kan få Balder hjem, hvis alt i verden græder for ham? Så må hun nu ikke lige love det meget. Ja, men det krav hun stiller, så må jeg kalde mine alme sammen, så de kan ud i verden og sprede budskabet til alt, der er det i denne verden. Hvad med Loke? Han dukker vel også op. Han har det jo med at fedte sig ind hos alferne. Alle mine alfer, kom til mig i min store nød. Hjælp hele verden, hjælp dig selv, lad ikke Balder være død. Hvorfor kommer I på en tur? Jamen, det er overtid. Hvad skal vi nu? Altså, sagen er bare den, Ulrik. Vi er inde på indført afspisering og fleksdag. Og faktisk flekser vi i dag. Flekseri, alt er forbundet. Hvad snakker jeg? Ulrik, vi glemte at nævne vores afspiseringsdag, ikke? Hvad lave Loke, så kom dog! Til tjeneste! Hvad er det for et outfit? Det er Gormel at gøre lidt ud af sin udseende og straks er grundlag for spot for højre sted. Loke fyrer vil jo bare hjælpe. Jamen, så fortæl
Nye tider, Fri. Nye tider. Nye tider? Hvad med vores tider? Her står jeg med et klart budskab til verden om, at alt og alle i denne verden skal græde over banderstød. Og så skal jeg høre på afspacering og flæksdage. Ja, og overtid. Hvad så med undertid? Ja, sat på Fri. Det skal nok gå. Hvordan kan du sige, at der skal gå, når der halvdelen af efter der flæksdage i dag? Jeg hjælper bare til. Ikke sandt, piger? Det klarer vi nok rigtig fint, ikke? Vi kan så godt klare os selv. Jeg stoler ikke på dig, Loke. Jeg kalder på alle ledige. Det sidste år for at få bandet tilbage. Kom alle I ledige på verden bag mig, og lad os alle hulke for held. Det er ikke til at bære, det er ikke til at tro, at den der skal være en heste børnebo. Det sidste stammer af håbens går til at prøve, det sætte ting sætter ind. Og ingenting vil tøve. Så hul dig fra hen, vis nu en sorg. Så og for så vil han komme hjem. Naboerne, jeg står tilbage til dem. Men der elsker ubetinget, der elsker uden krav. Gud og savn er ikke let. Tæl hvad der om og brav. Så uden lov, så uden for hen, vis nu en sorg. Så uden lov for hen. Når vi ses og venter på at Balder hentes op, så han i hvert fald kan gå og lyse sin gudekrop. Lad os se om han prøvestår, han kommer tilbage. Men hvad med den af hans brud? Er der tårer til en mere? Så uden lov, så uden for hen, vis nu en sorg. Så uden lov for hen. Hvem er du, gamle kvinde? Ja, jeg var en gammel kvinde. Mit navn er Tyk. Hvorfor græder du ikke, gamle kvinde, til? Alt og alle i hele vores verden græder og savner Balder, undtagen du. Kan du ikke følge sorg over den gode Balders død? Nej, det vil råbe, de jeg kan. Jeg mener, jeg har grædt alle mine våde tårer over de sønner, jeg har mistet i krigen. Jeg har kun tørre tårer til overs for en Gud, som er dræbt i leg. Efter alt dette rejste Odin og Frigg ud til... Åh nej, du må da ikke stoppe fortællingen der. Hvad skete der med kvinden Tyk? Ja, vendte Balder nogensinde tilbage til Asgård? Lad mig nu afslutte min beretning, inden jeg drager hjem til Asgård. Der er hårdt brug for mig der. Vi må forstå slutningen. Ja, Thor, skal jeg forstå det sådan, at Balder ikke kom fri af held på grund af Tyk, som ikke kunne græde våde tårer? Hvem var den gamle kone? Det var Loke. Ja, tænk så, det var Loke.